Så er I klar, piger? På gåtur! Skal vi se mor her også? Så går vi 12 km Silkeruten. Det bliver godt. Ja, de går nemlig ned på jorden. Så laver den hundespor, ikke? Så fandt vi de første hvide prikker, som vi skal følge på resten af ruten. Johanne, hvor er der en hvid prik henne? Der, det var godt. Og så starter ruten der lige med en lille forhindring. Lige derhenne. Så skal vi se, om vi kan prøve at få den her vogn med op over den der bro. Det skal nok blive sjovt. Er vi klar på udfordringen? Det er vi. Så prøver vi. Vi kan stadigvæk følge hvide prikker og hvide pile. Sådan, i en ruf. Hvad får I at spise? Grimmesmørkager. Lækkert. Det var heldigt, at der lige var sådan en vogn til det. Og mig. Får du også en? Grimmesmørkager. Grimmesmørkager. Lækkert. Det er super snyd, at der er de samme bogstaver i silke, som der er i slik. Så det burde hedde slikruten, ikke også, piger? Burde det ikke hedde slikruten? Bare jeg prøver at bruge en af dem her. Ja. Der var en mere, Stefan. Var der en mere? Jeg går lige med den her. Jeg har en mand, der skal tage kun hver sovn der. Jeg skal tage den kun hver sovn der. Ja, vi skal bare lave læ, så vi sidder og spiser. Den der skal jeg rigtig meget, for den har en kniv og... En ske. Og en ske. Og en gaffel. Har du puttet ægge i? Nej, kommer nu. Er det hyggeligt, piger? Hvad laver far? Laver æg. Rører æg. Skramlet æg. Skramlet æg. Damer og herrer. Og børn. Og alle de andre. Her er Johanne. Lad os se dine tricks, Johanne. Wow! Har du flere tricks? Nej! Hvor er det flot. Har du flere, du skal vise? Jeg kan ikke flere.
Mine damer og herrer, her præsenterer jeg Ella og hendes tricks. Hvad kan du, Ella? Flot tricks. Kan du flere tricks? Og smile samtidig. Hvor sejt. Afsted med jer. Nej, afsted med dig, Johanne. Nej, afsted med jer. Okay, jeg kommer først. Nej, det kan mor. Det går. Kommer I, piger? Fang Ella. Fang Ella. Wow, Ella, pas på. Så, kom så, Hanne. Nu kommer hun. Yeah! Så var fordi, vi ryger vandet. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Bare rolig, jeg filmer, så vi kan se det, hvis det sker. Hvad mener de det? Fandt vi en forhindring, der var sjovere at skulle komme op af med vognen her. Så pigerne lige måtte lige ud og gå. Er du klar på forhindringen? Far Chris? Jeg prøver. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg ikke skal op ad den med piger på. Det er godt, de 30 kilo går der. Op igen da. Her hvor du, Ella? Kom så. Det er godt, at I ikke står i vejen så. Hvad siger I? Siger du, du er en snegl ved jul. Der er noget, Stine, der er knap så fremkommelig som mig anden. Jeg tror, de tror, at vi har mad, Johanne. Rolig nu. Jeg har aldrig forstået folk, der kan få. Det burde hedde andet ord.
Så blev vi færdige med Silkeruten. Inden vi havde fået fundet vej derned og tilbage igen, så blev den der cirka 14 km. Det er en rigtig, rigtig fin rute, og langt det meste af det, det kan gås med en barnevogn eller en klapvogn, eller som det vi havde med her, sådan en cykelanhænger. Men der er så lige et stykke ude ved Langsøen, hvor der er rigtig, rigtig mudret, og der er lige et par stejle opkørsler. Nok ikke lige velegnet til høje barnevogne eller kørestole eller den slags. Men der er faktisk alternativ der, hvor man kan gå lidt længere op ad stien, op på en egentlig grusvej. Og så tror jeg faktisk, at man kan komme rundt om det stykke uden problemer. Så egentlig så vil jeg sige, at jeg tror faktisk, at man kan komme ud med langt det meste. Store som små.